Det er karantænedag nummer 2 i den her epidemi. Og jeg sidder og arbejder. Det skal jeg. Og nu må man vente om at sige, nu når Danmark er lukket ned, så er der jo rigtig tid til at lave vlog. Så det burde jeg gøre noget mere af. Hvad laver du? Tegner. Fedt, mand. Nu er der masser af tid til det. Ja. Når jeg giver mig tattoo mere. Lige præcis. Det er bare noget, der med alting. Jeg håber, at det er dig, der ser med. Har det godt og hygger dig. Det er sådan lidt mærkeligt, ikke? Fordi det er både sådan lidt, man føler lidt, at alt er lukket ned, men udenfor, der kører bilerne jo stadigvæk rundt, som de altid har gjort. Vi er blevet så lige på arbejde, og skal arbejde hjemmefra. Så jeg sidder inde på kontoret og arbejder. Det er lidt underligt, men det er også en lille smule hyggeligt. Hvad er det nu? Det er banantid. Det er smoothie-tid. Det er sjovt. Fortæl, hvad der er i. Det er spinat. Ja. Matcha. Hvorfor holder du den egentlig op foran dit ansigt? Fordi jeg ser morgenagtig ud. Jamen, det gør vi alle sammen, jo. Det er jo det, der mener. Spinat, banan og matcha pulver. Matcha pulver. Og mango. Og mango, hvad er matcha pulver? Det er noget meget, meget sundt noget. Nå. Og grøn te. Fra grøn te? Mm-hmm. Ja. Og jeg skal drikke det nu, og jeg må ikke drikke det til min frysepizza. Nej, så spises inden. Hvorfor? Fordi frugt, det går hurtigere igennem systemet. Okay. End brød og kød, som du skal til at spise. Okay. Hvis man tror på at food combine også. Ja, okay. Skål. Og det er et plastiksugerør, vi bruger. Vi er ikke miljøbevidste her i familien. Det er vi faktisk. Vi bruger dem bare ikke lige. Mm. Det er ikke så sødt. Jeg er lidt neutralt. Altså, det synes jeg. Mm. Synes du, det er meget sødt? Nej, ikke meget, men jeg havde forventet, det var betydeligt mindre sødt. Ja, mere grønt, ikke? Mm. Fordi det ser grønt ud. Så den er godkendt. Den del med god. Mm. Det er altså helt vildt sundt. Mm. Det er jo sådan en dag i hjemmekarantænens coronaens tegn. Ja, vi har set film, slappet af, jeg har sovet, mens at vi prøver at se den her Shazam. Nu er Cindy lige gået i bad, og nu tror jeg egentlig bare, at vi skal sove. Jeg har begyndt at livestream en hel del, så hvis du godt kan lide livestream, så synes jeg egentlig, at du skal kigge ind forbi og være med. Jeg lægger linket nede i beskrivelsen. Men ja, nu går vi en weekend i møde, hvor der ikke rigtig skal ske så forfærdeligt meget. Så derfor tænkte jeg, at det kunne være fedt nok at begynde at klippe lidt video igen. Prøve at redigere det. Jeg synes, det ramte mig lidt igen her til aften, hvor sindssygt det hele egentlig er. Jeg synes, det... Jeg synes fandme, det er uhyggeligt, du.
Det gør jeg sgu. Man ved jo ikke, hvor det ender. Alligevel så skal man også tænke rationelt og sådan sige, jamen så, altså, selvfølgelig ender det godt. Men i princippet ved man det ikke. Så det er lidt sådan en limbo på, hvordan man lige bevarer roen og ikke går i panik. Fordi det skal man ikke, for det er ikke rationelt. Det er ikke rationelt at gå i panik. Nu er det weekend, og vi har allerede besluttet, Cindy og jeg, vi skal ud og opleve et eller andet. Vi skal ud og gå en tur, et eller andet. Og så må vi bare holde os væk fra mennesker. Men ud af det skal vi. Det er helt sikkert. Og så skal der livestreames en hel del. Der er jo RP på programmet. Nå. Men godnat i hvert fald. Og tak fordi du så med. Vi ses.